I den her video der vil jeg vise, hvordan vi slår op til terrazzo-neck fra Petit Knit. Den bliver nemlig slået op med et italiensk opslag. Og det er sådan, at når vi slår op med italiensk opslag, så slår vi skiftesvis en ret og en vrangmaske op. Og hvis vi kigger på den her opskrift, så er den første pind, vi skal strikke af det her dobbeltstrik efter opslaget, den starter med en drejet ret og slutter med en drejet ret. Så når vi skal slå masker op nu her, så skal vi altså starte med at slå en vrang op og slutte med at slå en vrang op. Men det jeg gør til selve opslaget, det er, at jeg tager en lang garnende, ligesom når man slår op til krydsopslag. Og nu laver jeg altså bare lige en lille prøve her med et ulige antal masker. Og så har jeg garnenden mod mig. Så sætter jeg lige garnet op på pinden nu her og holder fast med min tommelfinger her. Så sætter jeg min pegefinger og min tommelfinger ind. Sådan her. Og så er det sådan, at når vi skal lave en vrang, så tager vi garn fra det nederste garn. Og når vi skal lave en ret, så tager vi garn fra den øverste. Og vi starter med en vrang her. Det her, det tæller ikke med. Det er bare lige for at kunne holde styr på vores garn, at vi holder den her. En vrang, den laver vi ved at gå under begge med pinden og op over her. Og hapser den op sådan her. Så har vi lavet en vrangmaske. En ret, det var fra det øverste garn. Der går vi under her og op i midten og hapser den oppefra. Sådan der. Så har vi lavet en ret maske. Og husk, når I tæller, at I ikke får talt denne her med, så har jeg altså lavet 2 masker nu. En vrang fra det nederste, under begge, op over og op sådan her. Og en ret, det skal vi have fra det øverste garn. Går vi ind i midten her og op over, sådan der. En vrang fra det nederste, ret ind i midten, op over og haps. Og en vrang af det nederste garn under begge, op og haps den der. Jeg laver lige en ret mere. Og slutter med en vrang her. Og hvis nu jeg bare giver slip på det her, så vil det altså smutte for mig. Så jeg tager enden, som er den jeg har her. Og så lægger jeg den lige ind over her. Sådan der. Og holder fast på den, bare lige indtil jeg har strikket den første maske her. Så vender jeg rundt, og så skal vi altså strikke 4 pinde dobbeltstrik. Og den første maske, skal I huske at holde fast på det her garn her, den strikker jeg drejet ret, altså i det bagerste maskeled her. Sådan der. Så kan vi altså godt slippe den her garnende nu. Så tager jeg en maskeløs dag med garnet foran arbejdet, så jeg tager altså min højre pind ind bagved her, og flytter denne her maske over. Og tilbage med garnet, og strikker en drejet ret. Maskeløs dag med garnet foran arbejdet, og tilbage med garnet igen, drejet ret. Maskeløs dag, tilbage med garnet, drejet ret, og maskeløs dag. Og så den sidste drejet ret, der ligger den her jo også, og dem strikker du altså bare drejet ret sammen. Så du både skal ind i masken og den der lykke der, og det er en lille smule svært. Fik jeg ikke mohæren med. Sådan der. Sådan. Og så vender vi rundt en gang. Og så skal første maske løs af med garnet foran arbejdet. Sådan der. Tilbage med garnet. Og drejet ret. Maskeløs af. Så nu strikker vi jo faktisk den halvdel masker, vi ikke strikkede på pinden før. Og sidste maske løs af med garnet foran arbejdet.
Sådan der. Så har jeg strikket 2 pinde dobbeltstrik, og alle masker er strikket en gang. Så nu gør jeg det bare en gang til, og så kan jeg gå i gang med resten af opskriften.